Vi er nu nået til debatten i forbindelse med menighedsrådsvalget. Ja, tak. Og det er jo så tirsdag den 12. november, der jo er menighedsrådsvalg i Ishøj. Og valgkampen, den er godt i gang, og i aften, der kan vi så få noget mere at vide om, hvad det hele egentlig drejer sig om. Vi har inviteret repræsentanter fra de tre anmeldte lister til en debat her i studiet, og de får lov til at komme med meninger og besvare spørgsmål, blandt andet fra seerne. Så har du lyst til at deltage i debatten, så ring på telefon 43 99 10 37. Telefonerne er åbne fra nu. Og vi har også været en tur ud at tage temperaturen på borgernes indsigt i menighedsrådsarbejdet. Så undervejs i udsendelsen vil vi vise nogle videoindslag. Men allerførst, velkommen til panelets deltagere. Og det er over fra liste 1, Benny Sten Nielsen. Det er Henning Christensen. Og fra liste 2 er det Erik Nielsen. Og liste 3, Pia Skogmand og Erik Arnsberg. Jeg har fået oplyst, at der er anmeldt listeforbund imellem kandidatliste 1 og 2. Og betyder det i praksis, at I har fundet sammen i et egentligt samarbejde? Hvem besvarer det? Det kan jeg da også svare på. Nej, jeg tror ikke, det drejer sig om, at vi går ind i direkte samarbejde. Vi er uenige om utrolig mange ting. Vi er dog enige om én ting. Det er, at når man går til valg på noget, så skal man forsøge på at holde det, man går til valg på. Og det er sådan set den eneste grund til, at der er lavet det samarbejde mellem liste 1 og liste 2. Det er simpelthen, at vi vil gerne have noget ærlighed og noget troværdighed i, når man kommer og siger noget i en valgkamp, og så er det det, man arbejder for. Godt, så fik vi den. Vi har som sagt været ude at lave en række videoindslag, og i de videoindslag vil vi komme til at berøre en række de spørgsmål, som skal diskuteres her i aften, og her kommer den første video. Hvad tror du, et menighedsråd arbejder med og skal tage sig af? Ja, et menighedsråd skal vel tage sig af det, som hedder kirken. Det, som hedder de mennesker, som kommer i kirken. De skal bare tage menighed, interesse i at mene og samarbejde med præsten. Søndagsskole og sådan noget vil jeg regne med. Jeg er ikke så meget inde i det, så men det er sådan, hvad jeg har en opfattelse af, det går ud på. Aner det ikke. Jeg aner det virkelig ikke. Hvad er et menighedsråd i øvrigt? Hold da, det har jeg ikke nogen idé om. Har det noget at gøre med kirken eller noget af den stil? De skal vel tage sig af menigheden, eller hvad ved jeg? Ja, det siger man bare. Er der nogen, der har noget bud på de reaktioner, vi så her? Hvad siger I over på liste 3 år? Ja, jeg siger ikke så meget til det, fordi det er selvfølgelig meget pudsigt at opleve, at der vitterlig er mange mennesker, der ikke er klar over, hvad et menighedsråd er. Og det må vi så, med den debat, vi har her op til menighedsrådsvalget, prøve at se, om vi kan skabe bare en lille bitte smule interesse for det. Og oplyse om, hvad det er, vi vil. Der burde være god lejlighed her i aften. Det er da vel. Hvad siger I derovre? Påvirker det jer ikke, at der er mange, som ikke rigtig er klar over, hvad der egentlig foregår i menighedsrådet? Jo, det forbavser mig meget, at der var et par unge mennesker imellem. Og der er jo mange af de unge mennesker, der bliver konfirmeret, og det vil sige, at de går til konfirmandforberedelse. Men det synes jeg altså ligesom, det har ikke haft nogen effekt der, hvis de har gået til det. Og det forbavser mig utrolig meget. Og så kan man ikke undgå andet end i en almindelig familie. Der er barnedåb, hvor man går i kirke. Der er bryllupper. Der er også bisættelser og begravelser, og det vil sige, at kirken og det, kirken arbejder med, det er noget, som, ja, jeg vil sige, næsten et hvert menneske vil komme ud for i sit liv. Og derfor forbavser det mig, at man ikke ved mere om det. Ja. Henning? Jo, men jeg tror netop, at kirken, det er en institution, som ligger der. Og det er noget, som folk er vant til, at det fungerer bare, når man skal bruge det. Menighedsrådets arbejde er jo det rent administrative bag kirken. Og det tror jeg ikke, der er så mange, der tænker på, at det er noget, som kræver endda ret så stor en indsats. Men sådan er det altså.
Og så var Pia inde. Jeg vil bare sige, jeg var da ikke spor forbavset over, at folk, og specielt de unge, ikke vidste, hvad et menighedsråd laver. Hvordan skulle de vide det? På landsbasis, der er valgdeltagelsen 15%. Og her i sognet, der havde vi det første kampvalg nogensinde for 8 år siden. Og for 4 år siden havde vi 9% valgdeltagelse. Det er jo ingenting. Den sværeste opgave i sådan en valgkamp, det er egentlig at overbevise folk om, at de skal benytte deres demokratiske ret at gå ind og stemme. Vi har jo mange folkekirkemedlemmer her. Men til Benny vil jeg sige, du kan da ikke mene, at konfirmationsundervisningen skal foregå i en belæring om, hvad et menighedsråd laver. Ja, Erik Nielsen? Nej, jeg er da heller ikke forbavser. Men det er jo lige netop derfor, vi skal have det her valg. Hvis man ikke havde stillet op her, så havde jeg liste 3 og liste 2. Det havde jo bare lavet fredsvalg. De vil jo helst ikke have valg egentlig. De vil helst ikke have debatten. De vil gerne have det lukket ned. Der skal helst ikke snakkes for meget. Og derfor så har jeg stillet op de sidste 2 gange for mig selv. Simpelthen for at fremprovokere, at der kommer nogle synspunkter frem. Og alle de forskelle, der er. For der er forskel, meget stor forskel på liste 3 og liste 1. Og det synes jeg, det er godt, det kommer herfra. Vi kommer ind på et senere tidspunkt, hvad listerne egentlig står for. Og Erik, du har markeret. Ja, jeg synes bare lige, jeg vil sige, at for mig er det ikke noget problem, at vi har valg. Jeg synes faktisk kun, det er godt at have et valg, så man får brugt den stemmeret, man har, og får den debat, som skal til. Jeg synes måske nok i den her, lige nu, kunne det godt have været undværet, da vi er i gang med det store kirkebyggeprojekt, og tingene helst skulle have ventet. Eller, det havde været rart, hvis kirken havde været bygget færdig på nuværende tidspunkt, frem for at vi tager valget midt i perioden. Det er sådan set mere det, jeg venter på. Ja, Politikken havde i går en artikel omkring de unge, der søger det åndelige. Og mange unge har fået nok af materielle goder, og de vil have noget at tro på. Men fast i troen, det er de ikke. De mixer faktisk fra imellem de forskellige religioner. Men at der er sket noget, det kan vi jo se her, fordi i sidste år, der blev 2.251 12-14-årige døbt, fordi de ville konfirmeres. Og i 1984 var der blot 866. Og i 1994 var der for første gang i mange år flere danskere, der meldte sig ind i folkekirken end ud af den. Det vil jo sige, at øjensynligt er der et skred i det, der sker, og at flere unge faktisk begynder at interessere sig for det, der sker. Men vi gør klar, vi har et videoindslag mere, og hvis det er parat, så vil vi køre det nu. Der har været en del debat i forbindelse med det kommende valg om de 3 kirkelisters politiske tilhørsforhold. Mener du, at det er noget, menighedsrådet skal tage sig af? Ja. Det mener jeg. Altså, ja, både og, ikke? Altså, man skal jo alligevel følge, selv man er i menighedsrådet, så skal man alligevel følge med i, hvad der sker rundt omkring i verden. Ikke? Alt har jo noget med politik at gøre. Nej, det håber jeg da så sandelig ikke. Menigheds arbejde må der være i forbindelse med tro. Altså, kirken. Kirken står for tro. Og kirken må ikke være politisk efter min overbevisning. Nej, det mener jeg bestemt ikke. Det skal være upolitisk. Nej, jeg tror ikke, det er 2 ting, man skal blande sammen. Altså, politik og religion har ikke noget med hinanden at gøre, vel? Det skal man ikke begynde at blande sammen med hinanden.